Vi er på Valhøj Allé I dag, på kernemagasinet, og der sker to ting. Jeg I gang med at måle sedimentologiske log op af bordkernerne, og John og Rasmus I gang med at tage prøver ud til videre bearbejdelse I laboratoriet, og der skal laves analyser af forskellige art af mikrofossiler, kemisk sammensætning og mineralogisk sammensætning, og hvad vi ellers kan komme I tanke om, stabile kulstofisotoper og med mere. Så min opgave er at opmåle loggen her og optegne en grafisk log, sådan som den, man ser her, hvor man kan se litologien, kornstørrelsesændringer, og man kan gøre forskellige notater, der støtter ens hukommelse, sådan så man bagefter kan skrive en fornuftig tekst, der beskriver de sedimenter, man har arbejdet med. Den store mappe herover, den rummer jo først og fremmest alle kernefotografierne, som blev jeg ved ikke, om der spejler, som blev taget ind på GEUS. Og det er jo en rigtig stor hjælp, fordi så kan man jo se kernen her, og man kan gøre notater. Her har vi boret igennem sådan nogle gråsorte lag med et højt indhold af kulpartikler. Så kommer der en lille smule her, som er sådan mere brunligt, og så får vi igen brunlige og sorte, næsten sorte sedimenter her, altså masser af organisk stof og kulpartikler i aflejringerne, og så pludselig her får vi et dramatisk farveskift. Her har vi lidt af det sorte i toppen, og så bliver sedimentet pludselig lysegrønt nedenunder, og det vil sige, at der formodentlig sker en hel masse og interessante ting lige på den her grænse. Og så kan vi se, at vi fortsætter videre hernede af med de grønne sedimenter, og så bliver de sådan lidt broget i farverne, og så her kommer vi ned i røde, rødfarvede sedimenter, som jo har en farve, som måske mange mennesker kender fra tørre områder, som ørkenområder osv. Og det er muligt, at det har været et helt andet og meget mere aridt, altså tørt klima, end dengang de der grå og sorte sedimenter blev aflejret. Jeg har fået nogle fotos af Gunver og Sofie, hvor de gerne vil have taget prøver ud. Og det er så det, jeg er I gang med nu. Vi udtager selektivt nogle steder, der vil vi gerne ind og ramme en, i det her tilfælde en klast, som vi vil have fat i. Den her, det er den, der er interessant. Det er så det stykke, vi tager ud, som så danner grundlag for det videre analysearbejde. Ja, den er lidt sej i det her. Må vi have... Sætter vi en markering ned på, hvor vi har taget prøven ud. Og det var så i 100 år... Hvad var det? 106,5 meter. Og det noterer vi så på de markader, vi har. Så ned med den. Her er der en oversigtsfigur, som viser nogle geofysiske målinger, kan man sige. Altså man i hvert fald målt fysiske parametre. Og det, der man ser her, det er en kurve over den naturlige gammastråling, som er målt med en sonde, som man sænkede ned i borehullet. Og det er kalium, thorium og uran, som findes i sedimenterne. Og her ved siden af har vi en anden kurve, som repræsenterer den gammastråling målt i laboratoriet. Og det er jo beroligende at se, at de to kurver de svinger i takt. Det organiske stof det findes ofte sammen med leret, og leret kan også indeholde thorium og kalium. Så derfor så vil vi forvente, at høje gamma-strålingstal her, sådan alt andet lige, betød ler og også gerne sort ler. Og det passer jo så fint, at heroppe, det var heroppe, hvor vi havde grålige og samtidig næsten sorte sedimenter. Og her der kom vi ned i de grønlige og de rødlige sedimenter hernede i bunden. Og der kan vi se, at der var masser af ler hernede, men gamma-strålingen den er lav. Svarende til, ikke, at vi ikke har noget organisk stof. Hvorimod heroppe, der har vi de grålige
sedimenter med meget organisk stof bevaret og meget højere gammastrålingsværdier, så det passer sådan set meget smukt sammen. Lige som det ligger på bordet her i øjeblikket, så ser man jo tydeligt kontrasten her imellem nogle af de grålige, eller sådan olivengrå sedimenter, og så de røde sedimenter, som vi har i bunden af bordkernen. Og hvis man ser på den kerne, som er herovre, så kan man jo også se farvespillet her imellem de røde og de grønne farver, og man kan se, at heroppe der får man de der udfældninger i sedimentet, som er formodentlig er kalk. Og hvis vi skulle teste, at det for eksempel var det i det her tilfælde, så går jeg lige og leder efter en syreflaske. Ja. Hvis man tager sådan en lille stump som det her. Og drysser saltsyre på, ikke? Så bruser det livligt. Og så kan man jo godt se, at så er det ikke så vanskeligt at regne ud, ikke? Altså, kunne det være et karbonat, som var udfældet der. Man kan jo også se, at den der hvide klat, der ligger heroppe, det er også en udfældning af kalk, som er sket i det røde ler. Så frem det nu er sådan en udfældning af kalk i jordbunden, som vi tror, det er, men det er jo kun en hypotese i øjeblikket, så siger det noget om klimaet, og så vil vi diskutere med kolleger, som har beskæftiget sig med jordbundsdannende processer, for at finde ud af, om man kan få nogle nærmere moderne analoger til, hvordan verden så ud her i Trias. Fordi med de her røde sedimenter, der er vi i den øvre del af Trias. Hvorimod man med det grå, som jeg står med her, er i nederdel af Jura. Så det er altså to forskellige geologiske perioder. Og man kan godt tro, at grænsen imellem den gik imellem det grå og det røde. Og det gør den i store træk. Men det, som det her projekt viser, det er jo, at det er mere komplekst. Og at det ikke bare er en simpel ens ændring fra Trias til Jura.